Deres kongelige højhed, venner af videnskab, kære alle sammen. Forskningens døgn er en oplevelsesrejse ind i videnskabens vidunderlige verden. Det er folkeligt, festligt og det er forskning. Ambitionen er at formidle forskning og forskningsresultater og vise, hvordan forskningen forandrer og flytter verden. For det er afgørende, at forskningen ikke kun er for de få indvidede. Ellers risikerer vi at fastholde fordommen om, at videnskabsmænd det er sådan nogle gråhårede skikkelser i hvide kitler og med store briller, som går og laver noget, som ingen rigtig forstår. Vi skal styrke interessen for forskning. Vi skal skabe bred forståelse for den betydning, som forskning har for vores samfund og for vores hverdag. Forskningens døgn har en vigtig rolle her. Sidste år deltog over 70.000 i forskningens døgn. Det svarer til 5 gange så mange, som der kan være på Aalborg Stadion. Og det viser tydeligt, at der er en interesse. Det er vigtigt både at forstå forskningen og skabe forståelse for forskningen. Nu startede jeg med fordomme om videnskabsmænd. Og så er det vel på sin plads at nævne, at videnskabsmænd altså ikke nødvendigvis er mænd. Der er mange kvindelige forskere. Men det er ikke nogen hemmelighed, at jeg gerne så endnu flere kvinder i toppen af forskningens kransekage. For en af de sejeste videnskabsmænd, jeg har mødt, er en kvinde. Hun hedder Lene Hav, og hun har bremset lysets hastighed så meget, at det kan overhales af en snegl. Det må siges at være ret imponerende. Så lad os få flere af den slags fantastiske videnskabsmænd, /kvinder. Jeg vil gerne have været i Aalborg i dag, men jeg er i Kina, og det er også vigtigt. For vi fejrer det første spadestik til bygningen af det danske universitetscenter i Beijing. Forskning er international. Store tanker og gode idéer kender ingen grænser. Heller ikke grænser mellem lande. Og derfor skal Danmark også være aktiv i international forskning. Ingen forskningens døgn uden frivillige. Så jeg vil gerne benytte lejligheden til at takke alle dem, der over hele landet hjælper til med, at forskningens døgn kan løbe af stablen. Og jeg vil gerne takke Aalborg Kommune og Aalborg Universitet for at stå for åbningen her i dag. Forskning betyder noget for os alle. Forskning er ikke og skal ikke kun være for de få indvidede. Forskning skal formidles. Det giver indsigt, det giver forståelse, og det giver perspektiv. Derfor forskningens døgn. Mange tak for ordet.